Så må jeg godt tage min computer. Eller nej, var det ikke 60 til 80? Der var varme i hele computeren. Tager du billeder sammen? Ja, jeg filmer det. Det her, det går ikke. Den her, går ikke. Nå, vi tager bare sådan en, det var ligesom vi gjorde sidste gang. Nå jo. Men der var også lidt god. Okay, Sille, du... Ja, du mener. Ellers skal jeg bare gøre sådan her termometer. Kan man se dig, Sille? Ja. Okay, man står der, fordi så kan man bedre se det. Ja, kan man ikke stille sig lige på sådan her? Nej, det kan man åbenbart ikke. Nej, det er bare, vi vil have det helt op på 90 sekunder. Den er på 35. Nej. Okay, det er Hurtigt. Hvad er det, Anna? Hvad sker der, selvom vi bliver ved med bare at have varme på den? spray. Emma, hvorfor har du ikke gjort det med... Jeg tror, det er på store øjne. Ved 70 grader. Helt op i Nu koger den. Hvad siger du? Er det stadigvæk ikke på den der termometer? 10 var det, jeg skal bare på termometer. Hvad er temperaturen? Er det cirka? Den er stedet med 2. Man kan nok godt høre det, hvis I var Jeg tror, det er så måske Nu damper det. at ilden den også varmer lidt alligevel. Men den stiger ikke mere. Så får vi delt alkohol og vand fra hver. Den stiger. Ej, det er smart, vi filmer det. Det kan ikke blive højere. Se en bøller først der. Hvorfor har vi aldrig tænkt på det her? Måske på den der YouTube, så kan vi... Ja. Så kan vi måske sådan tjekke nogle penge. Ja. Ej, skal vi ikke lave en YouTube-profil? Ja. Fysik og kemi. Hvad siger temperaturen? Den er på 90, men den begynder at koge 70. I har også I har ilden lidt tæt på termometeret. Prøv at varme lidt smule ud i kanten, så I er sikre på, at I rammer direkte til termometeret. Hvornår begyndte det at boble, siger I? 70? 70? Okay. Ja, men det er noget. Og hvad bliver den? Stiger den op til 100 nu, eller hvad gør den? Den bliver på 90. Yes. Så vil I ikke mærke til, bare blive ved med at observere det. Det er styret op, så det koger det meget. Det bliver så rent, eller Er det stadigvæk ikke stedet, eller hvad? Kan du have Emma? Shots. Stadigvæk. Vil I stadig holde øje med Vil du vide, at min søster har sådan noget? Og hun har 80%. Ja, hun også har sådan en absint-shots. Det er også... Hun har sådan en hel boks fuld af det. Men hun siger sådan, hun vil ikke drikke det, fordi det er sådan mega klamt. Nej, det er fordi, der er swipe. Vi gør en ting. Ja, så det er Bjørn, du skal bæle. Et til Glamil! Og den bliver på omkring 90. Ej, det går godt det her. Ej, Tempus bliver faktisk lidt ud på. Altså, ej, det er imod, hvis jeg gør det. Det er bare sådan, at jeg ved rigtig hjemme det. Nej. Det er fint. Ja, så. Der er jo ingen, der ser det. Der er ingen, der ser det overhovedet. Jeg vil besøge på Emmas. Hvorfor ligger du væk af video? Hvornår er det, at man har adskilt? Det er lettere, at Johanne kan nok finde det. Altså hvis det er på under det kan bare lave sådan lukket. Ja, ja. Ja, eller bare privat. Ja. Og måske, jeg kan det var lige ved, at jeg sætter en pause. Så har det fordi her, hvornår var det? Gud, hvor det svarer. Lad os lige gøre det hver gang, så kan vi gøre vores. Ej, hvor er det svært. Det er ekstra, men jeg tror ikke, den kommer længere ned. Jeg tror, vi sidder fast nede i vandet. Ja, vi fik det også. Og det kan godt være noget fast på den der. Nej. Den jeg har taget, den er ikke en af dem, der har det. Så kommer jeg stadig i vandet. Men hvis vi holder op, altså hvis vi holder op der, hvis vi holder lidt varmt under vandet, Jeg troede, det var en fejl. så er det alkoholen i vandet. Men så når det stopper, så er det Ja, hvad er det, der sker? Det stopper ikke på den måde. Jo, det gør, at det stopper. Hvad sker der så, tror jeg? Hvad sker der her med jeres temperatur?
Den bliver på cirka 95 minutter. Hvad tror I, der er i gang nu? Bare for at slukke for syden. Så fortæl mig, hvad har I derovre i det der reagensglas? Alkohol. Det har I alkohol. Ja, og så slukker jeg lige stige igen, det fordi vi har fået alt alkohol. Og hvad sker der så, Asta? Så når alt alkohol kommer herhen, så kan vandet gå op 100 grader. Ja, hvorfor? Fordi alkohol ikke kan komme op. Ja, og hvordan kan vi så, hvis jeg siger til jer, hvis jeg sagde, at jeg vil have adskilt det, så kun er alkohol i den ene og vand i den anden? Det er det der tilbagesug, der kommer, når det er. Det er fordi, at den er nede under vandet nu, derovre i reagensglasset. Den er dækket. Og så er det, at dampen, når der ikke kommer varme mere, så er alt det damp, der har udvidet sig og lavet et overtryk, det begynder at tætte sig sammen igen. Og så mangler den jo lige pludselig noget, så suger den noget tilbage. Er de her regler på måneder? Derovre, nej, derovre. Det er det, jeg ikke ved, for jeg er ikke rigtig klar over, om vi har skilt det rigtigt ad. Men umiddelbart skulle det være ren alkohol der. Men så er spørgsmålet så det store spørgsmål er, hvornår man skal stoppe forsøget? Hvornår ved man, at der ikke begynder at komme vand derover? Hvordan kan man se det? Det der begynder at komme op på 100 grader. Ja, det er nemlig rigtigt, fordi så er det vand, der begynder at koge. Nå, det var også derfor, vores begynder at stige. Ja, så I det lige pludselig? Hvad så I? Det vil jeg nemlig gerne høre. Det steg fra 90 til 95. Sådan, var det sådan lynhurtigt, den gjorde sådan bup, eller hvad? Nej, det var sådan Hvor den ellers havde stået stille i lang tid. Ja. Og det vil så være det punkt, hvor der begynder at komme vand, altså vandet begynder at komme mere over. Så er det der, hvis jeg skulle have adskilt det, så skulle I så bare have slukket for syet der. Og så ville teorien passe med, måske var der kommet lidt mere ovenpy med det. Men vil I prøve, hvad I har? Prøv at stikke noget, du må gerne prøve at stikke noget, hvad hedder det? Indikator. Ja, det er præcis dårligt. Det må jeg gerne prøve. Så fortæl mig, hvad det har. Og det er rigtig fint at tænke sådan, det vil jeg gerne vide, hvad det har. Gør I lige, så fortæller I mig det. Hvad så? Er det skilt ad? Hvordan drejer man den her op? Jeg tror, den der er ret. Ja, jeg tænker også, det er Nå, okay, det er altså. Jeg tror, så skal du fortælle mig. Er det ikke Christenborg? Hvordan er jeg ret sikker på, at jeg skal Jeg skal ikke have det der her. Den skal vende sig. Altså, de kommer ikke særlig meget over. Det er venstre hånd. Ja, det er venstre hånd. Kursen. Ej, nu tror det helt tilbage. Nej, det er ikke det. Nu vil jeg bare have venstre og højre hånd. Så det er sygt, hvor det er bare lidt det der. Ej, jeg synes det. Ja, nu det er snart til min Jeg havde altså troet, det var sådan her. Hvis jeg holder her. Jeg skal næsten have 2 her. Ja, jeg vil have 2 her. Du kan også have en til mig. Det gør vi. Så det der, det skal ikke ske til. Jeg holder for her. Altså, måske skal jeg have et lidt længere indikatorpapir. Vil I have et lidt længere indikatorpapir? Men der er det der, der over en vand over. Det er langt. Nej, fordi vi skal bare have skyldet. Der er en, der skal dreje rundt derinde. Jeg har et langt indikator. Okay, jeg har min. Jeg kender endnu som også. Hvornår har I skilt de 2 væskade? Hvordan? Den er bare meget stærk. Hvad registrerer man, når man ved, det sker? Den er det, man kan sige til mig. Det der så jeg, derfor vidste jeg, at vi Okay, så skal vi lige se på det der. Her og her. Der har vi det. Jeg har her. Måske. Ej, jeg synes, der føles af i morgen. Ej, det er min far. Jeg skal op i Nej, min indre Du skal bare hive den op. Vil du have din søster fødselsdag den første? Ja, og så er det sådan noget i skolen. Jeg har fødselsdag i dag. Ja, april snart. Her, hvad tror I er ved at koge? Jeg lige bare tage top igen. Og lige for det så for det. Hvor ser det klart ud, det her. Hent lidt, så bruger vi det langt. Så ud over vasken. Og det er jo godt derfor, at den er lavet til Tyskland. Made in Germany. Ja, så er Skal vi lige tænke over det i stedet for bare sidde? Den er rimelig stor. Men jeg synes, det føles ret godt. Hvis man nu holder den under dansk. Jeg tror sikker på, at vi kan tage den. Måske tager vi den bare med. Ja, det ser jeg også, men det ser ud af. Er jeres fine sko? Den er grøn. Jamen, jeg tror, det er fordi, Jeg tror ikke, det er nej, tak. Det var ikke forsikring. Nej, det er ikke helt godt. Men den var heller ikke kogt færdig.
Og man kommer... Se, den er bare cool. Jeg tror, Camilla, jeg tror, den der var ved er det ikke 6 her? Nej, Jeg tror, det er på, at det Ja, det er sådan. Jeg tror, det er 6. Nej, hvad er det? Er det 4,5? Nogenlunde neutralt. En lille bit smule sur. Tæt på. Altså mellem 12 og minus 3 er 4,5. Skal vi lave noter? Ja, men skal vi bare blive lidt Så vi kører den stadig. Ja, og den er kun 10 minutter.